4-0. Så nu begynder det lige en division af 9 kamp. The sun will never go down. Gift us up for match mod Jax. Hvis det var gift us up for, så kunne spille mod mig, eller hvad? Vi skal lige op i division 8 en gang, det kan vi godt mærke. Og hvordan er Axie? Kommer der slam til disk? Den glemmer vi faktisk lige, det rigtige. Så fordi der kommer en ny sæson om, bare så er det rykket ned i division. Ui. Der er ikke sindssygt så mange, der bliver testet positivt for tiden. Men hvordan kan det være, at folk de går ud og bliver testet? Er det bare sådan for god ordens skyld, eller fordi I ikke er vaccineret, eller hvordan kan det være? Nøj. De dækker fandme helt rigtigt op, dem her. Åh, de er også bare gode til at dække op, han spiller. Jeg skulle lade, hvordan man pupper til Aja i går, så skrev Imoen til hende, så var skrevet op til mig så bad. Jeg skal lade hende lidt mere, Jax. Ja. She wants to become one of us. Ja! Yeah! I'm gonna mess this up! Kom nu, chat. Så har der, han er fandme, han er iskold, mand. Det er godt nok en rigtig mærkelig, jeg ved ikke hvor den skulle hen. Ej, hvor han svin, han er. What? Så er det der, chat! Bro! Er du gal en bold, mand? Hvis den er gået ind, den der, bro, jeg har fucking hoppet sidelæns ud over Limfjorden. Fuck, en bold, mand. Det var da rent vanvid. Var der var ingenting der, dude. Ja, så har lidt har hun lært advice. Yo, der er no way. Bro, fuck, han er hurtig, ham her. Hvordan var det en bold til dem? Er du da helt fra den, mand? Det er fuld sved, det her chat. Når jeg er i vaccinen, jeg lever stadig. Så det går fint. Jeg var lidt træt i dag, kan mærke. Man! Bisse! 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 Det var ikke engang dårligt kommet ud, er det ikke rigtigt? Var det den første halvleg? I mean, Vage mod Jokko. There is, man, there is. Nej, jeg tager den for sent. LOL, hvor er det sygt lavet det der. Jeg sværger ham der, så har han er så fucking god, mand. Fuck, han er det bedste kort, han nogensinde har haft. Er du gal, han er hjernedød, dude. Så er det bare løbeshow. Hvis jeg kan komme til det. Oi. Nej, han fik den fra mig. Jeg blev blokket. Nej, han blev bare taklet, mand. God keeper der. Men han har ikke haft mange chancer på, men det er nok helt vildt. Man. Hvorfor kører du ikke en slagplan, så du får os har op i angrebet? Det ved jeg ikke, altså han er altid op i angrebet. I don't know. Jeg skruer da tit med ham. Så et eller andet må jeg gøre rigtigt. Mane, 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 mane. Og dagen er fedt et gul kort på hans hold. Jeg får lov til at løbe. LOL. Ej, hvor er en OP ham der, mand. Der er så bare tit, jeg er en anden spiller, der bare løber fra alderen. Hvad så, Ogken Rotte? Du ved at svare sig og streame de sindssyge. Chat, hvorfor er det, I tror, at streaming, det bruger så meget strøm? Hvordan skruer jeg på den der? Så har han af det vildeste kort, men det mener jeg. Jeg er glad for Kreuz, han viser mig det hold her. Jeg har fandme ikke så meget pis med ham, så har der. Fuck, han er ligeglad, det mener jeg. Jeg ved ikke, hvem det her det er, men han har fandme ringe. Det gad han ikke mere. Stabile spiller, der lige skyder 3 mål. Nej, jeg spiller PlayStation. Skyser 3 mål. Har jeg ikke lavet det der kort, der hvordan skal han allerede have kontrakt på? Jeg har bare wireless. Men det er sygt nok, der er så meget forskel. Åh, nej.
Kan jeg få nok tæsk af ham her? Han har et godt hold. Du har allerede tabt True. Hvem er din skærm også på FIFA? Hvor skulle den det? Han der! Syy! Nå, det gør han sgu ikke, det der. Hvad? Du mister forbindelsen til modstanderen! Ej! Du vandt stadig. Syy! Bedste FIFA-position er bare forover på. Jeg bare bugte foran, så skal nok få den.